det er synd, man. Kæft, den er stor, man. Åh, den er stor, man. Sindssygt, den er monster, mand. Hvis du kan bære den. Den er de nye 25 kilo. Sindssygt, mand. Den er stor. Den er over 1 kilo. Nå, sådan skulle du også faktisk ned. Skal vi ikke ringe dig op?